Per Fransen, hvad bliver det for en kamp mod Køge i morgen? Jamen, det bliver som alle de andre i den her Nordic Bækliga. Jeg tror, det bliver en meget tæt kamp, hvor det er de små marginaler, der kommer til at afgøre det. Hvis du skal beskrive Køge som hold, hvad er det for en type hold? Jamen, jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt hold, de har. Det er nogle dygtige fodboldspillere, gode frem af banen. Ja. Jeg synes, deres forse ligger i det offensive. Ja. Det er klart, de har Kok, som laver masser af mål for dem. Ja. Men jeg synes, det er et fint hold offensivt. Ja. Men bortset fra ligesom at vinde kampen i kampene, hvor ser du mulighederne for, at vi kan fortsætte med at vinde på hjemmebane? Jamen altså, hvis vi spiller op til rammer vores niveau, som vi ikke de sidste to kampe, vil jeg sige, men før det, hvis vi rammer det niveau, så har vi store chancer for at vinde kampen. Ja. Jeg synes, vi har spillet rigtig, rigtig godt, uden at få resultaterne med os. Så spiller vi mindre godt mod Skive, og lige pludselig fik resultat. Så må ikke vi kan spille en rigtig god kamp i morgen, og så få resultat, det vil være rigtig dejligt. Har I brugt tid på at tale om, hvad der skete i Vejle? Ja, selvfølgelig har vi det. Vi har evalueret kampen og set klip, og jeg tror, at vi alle sammen godt vidste, at det ikke var godt nok. Så det har vi. Altså, hvad gik i hovedsagen galt? Jamen, jeg synes jo, vi manglede det mod, og den fandt i voldtid, som vi normalt har. Altså, vi gik ud for at spille. Det var okay, det vi lavede. Forstår mig ret. Ja. Men vi troede ikke rigtigt på det. Det irriterede mig, når jeg så kampen bagefter. Ja. Altså, det var okay at tabe til Vejle. Ja. Det synes jeg jo ikke, det er. Ja. Jeg synes, vi kan slå alle hold. Ja. Men det var ligesom den indstilling, vi havde. Ja. Og det var ikke godt nok. Hvem er det på Køges hold, vi som tilskuere skal holde øje med? Ja, det er jo klart. De har jo Kok op foran, som er topscorer i divisionen. Og så har de jo nogle Vingård, som nogle gamle spillere, Tobias Christensen, bliver på for Næstved. Stefan Petersen, som vi kender alle sammen, er lynhurtig og farlig. De er nogle rigtig dygtige spillere. Ja. Højser på midten. Ja. Men altså, det er vi også. Vi er også et rigtig godt hold, og jeg tror, det bliver en meget tæt og lige kamp, og så er det hvem, der lige tager den på dagen.